I denne her rapport, der fortæller vi om projektets erfaringer med at arbejde designbaseret. Vi arbejder med designeksperimenter, og vi arbejder med designviden. Det vi har fundet ud af, det er en rigtig god måde at arbejde med implementering af de her platforme ved at inddrage brugerne i designeksperimenter med anvendelse af platformene. Det vi gerne vil finde ud af, det er, hvor er det meningsfuldt at bruge disse platforme. Vi har opdaget, at det er vigtigt at tage afsæt i 2 ting. For det første er det vigtigt, at man på en skole tager afsæt i den viden, man har i forvejen. Det er det, vi kalder designviden. Og der er det rigtig vigtigt at have et sprog for, hvordan man indsamler og deler denne her viden om god måde at bruge platformen på. Der er brug for et sprog om det. Vi har valgt at foreslå bruge et sprog, der hedder design-narrativer og design-mønstre. Det lyder indviklet, men det er det egentlig ikke. Et design-narrativ, det er bare en enkelt lærers beretning om, platformen den virkede rigtig godt i mit fag på denne her måde. Det deler man med hinanden, og pludselig er der måske nogle andre lærere, der siger, det har jeg også erfaringer for i mit fag, og i mit fag, og i mit fag. Så har man dannet et designmønster. Det er ikke nok. Man skal videre. Man skal eksperimentere også. Så kigger vi fremad i projektet. Hvordan arbejder man fremadrettet med at generere gode erfaringer? Der skal man arbejde med designeksperimenter. Man må se på, hvilke didaktiske udfordringer man har. Man må lave design-scenarier for en ny virkelighed. Man må planlægge forløb. Måske skal man lige lave en lille mikroafprøvning, hvor man prøver det af på sig selv, sit pædagogiske team, inden man kaster det ud til eleverne. Det er rigtig smart. Der er mange, der oplever, at de får fejl, hvis de ikke prøver det af først. Så skal man have ud at afprøve det i praksis med eleverne, og gerne have flere omgange. Det er det, vi kalder at arbejde iterativt. Til sidst, når man er færdig, jamen, så har man jo fået nye erfaringer. Det skulle gerne udmøntes i også at have genereret nogle nye design-narrativer, og allerhelst nogle design-mønstre, som man systematisk kan dele på skolen.